kommentar. R-I-D-R-U-D. Ja. Fire kast, mand. Den er god, den der, jeg har den af. Det tror jeg sgu. Det er sæt god, den her. Fire kast. Den føles sæt mig god, den her. Hej, Jesper. Fældens ass, mand. Kom igen, mand. Hej, Jesper, for helvede. Den der var sgu god.